jeg elsker dig. Så her står jeg og ligner en kvej, for jeg tør skynde og spørge dig. Jeg er pisse nervøs, som jeg har prøvet det før. Så hvad fanden skal jeg egentlig gøre? Der er noget med dig, som jeg kan lide. Noget som er så ubeskriveligt. Det er noget som gør mig helt vildt indeni. Så lad mig høre dig, ja lad mig høre dig. Lad mig høre dig sige, at du vil være min pige. Du er min drømmepige. Ja, du er den, som jeg kan lide. Og når du ser på mig, så ved jeg bare, at jeg elsker dig. Men har du det? Har du det, som jeg? Jeg spørger dig igen. Har du det? Elsker du mig, som jeg elsker dig?